Henrik. Thomas. Goddag, mit navn er Louise. Harvia Multimedia har lavet op, at jeg er på vej til Nedebo i Fredensborg. Okay, tak fordi at vi må komme her på Regnbuen her. Vi skal høre noget om det nye sanserum her i Regnbuen. Og velkommen til. Ja, det ved jeg ikke. Det første spørgsmål vi har, det er, hvorfor har I fået et sanserum? Jamen det her sanserum har vi fået, fordi at vi for det første fandt ud af, at vi manglede nogle tilbud til nogle af vores brugere, som vi ikke havde i forvejen. Og da det så viste sig i 2011, at vi havde lidt penge til overs på vores budget, så har vi brugt det meste af 2012 til at indrette det her rum, fordi vi blandt andet er blevet inspireret for noget, der hedder Center for Specialterapi. Det er nogle konsulenter, vi har haft deroppe, som har lavet sådan en sanseprofil på nogle af vores brugere. Og det har blandt andet mundet ud i, at de har været med til at påpege, at der kunne være andre ting, der kunne stimulere vores brugere. Vi har meget forskellige brugere i forhold til, hvad de har af funktionsliv. Der mangler simpelthen nogle aktiviteter, og det fik vi så mulighed for i forbindelse med at renovere det her lokale af indrettet. Så det har vi brugt hele 2012 i. Og nu står lokalet færdigt, som vi kan se, og det indviger vi her officielt den 8. marts. Men vi har sådan set allerede taget det i gang af lidt brug, men selve den officielle indvielse, den foregår den 8. marts i år. Okay, tak. Hvilke aktiviteter foregår der her i rummet? Jamen, nu er det sådan, at rummet kan faktisk bruges på 2 forskellige måder. Der er en lidt mere aktive del af rummet, man kan bruge, og så er der mere afslappende. Så vi har nogle forskellige aktiviteter, som vores bord her, som der også kan tages med ud af rummet, hvis man har på det. Så har vi vandseng og projekter, og lyskugle, boblesøjler, som er til en mere afslappende del. Så har vi også en masse bolde og andre legetøj med lyd og forskellige fylde. Hvem må bruge det? Hvem må bruge rummet? Ja, man kan sige, altså de primære brugere, det er jo dem, der går på Regnbuen. Vi har ca. 50 brugere her, som kommer fra mandag til fredag. Og der er det sådan, at vi har fordelt dagene imellem de enkelte grupper. Vi har 4 grupper, og vi har en 5. gruppe på vej. Og det vil sige, at hver gruppe har så en ugedag, hvor de kan gå hen fra morgen. Vi åbner kl. 8 og lukker kl. 4 og lukker kl. 12 om fredagen. Og det vil sige, så afgør den enkelte gruppe, hvilke brugere har behov i dag, og hvem har lyst til at bruge, og hvad vil være godt at få gang i. Så man kan sige, som udgangspunkt, så er det tænkt som en aktivitet primært for regnbuens brugere. Men
Vi arbejder sammen med Edam, så vi ved, og der er jo en fritidsordning, og der har vi sagt, at fritidsordningen nede fra Edam kan bruge det fredag eftermiddag, fordi som sagt lukker vi herude på Regnbuen. Så vi har tilbudt her til foråret, at fritidsordningens brugere og dermed medarbejdere kan komme herud hver fredag efter kl. 12 og have det hele fredag eftermiddag. På den lange bane, det vil sige efter sommerferien, nu kører vi det her forår, så er det da muligt, at vi kunne åbne op for Følstrup. Vi ligger herude på den samme matrikel som Følstrup, altså det vil sige, at der er nogen, der bor herude, nogle af vores brugere bor på Følstrup. Og der vil vi da ikke udelukke, at vi måske kunne åbne os op for nogle aftener hen ad vejen. Det kommer selvfølgelig også ind på i forhold til, hvor meget tingene bliver slidt. Men i første omgang primært for Regnbuens brugere og fritidsordning, og måske på den lidt længere bane, også for Følstrupsbrugere. Okay. Hvornår er rummet i brug? Jamen, det er det sådan set næsten alle ugens dage. Som Michael nævnte, så har vi hver gruppe har en dag om ugen, hvor vi så kan bruge rummet fra 8 til kl. 4. Så det kan være nu her om formiddagen, at der er nogen, der kommer ind, og så er der måske en lille pause, hvor vi har frokost og så videre, og så kan der komme ind om eftermiddagen. Vi regner med at have en bruger inden ad gangen, alt efter hvad det er, der er behov. Okay. Hvor mange penge ligger der i det her rum? Det er jo et meget relevant spørgsmål. Altså man kan sige, sådan noget er jo ikke helt gratis, og derfor var det også sådan, at da vi så en mulighed for, at vi havde nogle penge til overs på vores budget for 11, jamen så var det jo oplagt at tænke dem ind, fordi normalt ville vi ikke kunne indrette sådan et rum her, men der var ikke mindre end 250.000 kroner til overs, og Anja, som jo er medarbejder her i Regnbuen, har været formand eller forkvinde for den arbejdsgruppe med til at indrette det, så det er Anja, der sådan set sammen med en kollega fra hvert rum er kommet med indstilling til, hvad der vil være relevant at købe. Og jeg tror at jeg har brugt tæt på 250.000, ikke? Næsten. Så man kan sige, at rummet, som det står her med lift og malet og rigtig belysning og alle de ting, som Anja snakkede om før, det står næsten præcis i 250.000 kroner. Men jeg vil også sige, sådan set derfra, hvor jeg sidder, jeg synes virkelig, at jeg får noget for pengene. Altså det er meget relevante ting, og jeg kan også se, hvor meget rum allerede bliver brugt nu, så jeg synes, det er en rigtig god investering for vores brugere, at vi har fået det her rum. En ekstra aktivitet til de forvejen mange aktiviteter, vi har på Regnbuen. Okay. Tak fordi vi måtte komme og interviewe jer. Selv tak, I skal altid være velkommen.